Tag mulige billeder af dig. Nuttede billeder. Du er en charmedrøl. Af unger i solen. Og både Bella og Elias er lige til at dele på Facebook. Jeg deler det med familie og venner og de ting, man selvfølgelig kan finde på at lægge på Facebook. Jeg har rigtig meget familie i udlandet, og så er det hyggeligt, at de kan følge med. Men pædofile følger også med på nettet, hvor de kopierer uskyldige familiefotos. Det har tv-journalister fra NRK i Norge fundet på det hemmelige nordiske forum Scandiland. Her er der en livlig chat om de fantasier, børnebillederne giver de pædofile brugere. Jeg synes, det er en rigtig ubehagelig tanke, altså, at der er nogen, der gør det. Jeg synes, det er lidt ubehageligt, at man skal tænke over, om for eksempel at sætte et nøgenbillede op af sin dreng. Men netop det at føle, man har tjek på, hvad der sker med børnebilleder, ikke mindst når børnene selv begynder at fotografere, er sin sag for forældre. Jeg prøver så vidt muligt, og jeg stoler på min dreng, og prøver at følge med over skulderen på ham. Men jeg føler, jeg kan tjekke på det. Red Barnet opfordrer alligevel til, at man forsøger at holde tjek på billederne. Det er vores råd, at man er meget opmærksom på, om man har en åben eller lukket profil, og det hele taget overvejer, jamen, hvor meget skal man offentliggøre af familiebilleder, fordi vi ved, at der bliver høstet billeder fra alle de tilgængelige steder, der er, og de bliver bragt i nogle andre sammenhænge. Tilbage i parken er Elias og den jævnaldrende Bella fuld fart på. Kom. Stadig fotogene. Kom her, prøv at cykle herover, så jeg kan tage nogle billeder af dig. Men hvordan står det til med forældrenes Facebook-beskyttelse? Min Facebook-profil er gjort hemmelig, så at det kun er dem, jeg er venner med, der kan se det. Der er nok nogle mennesker, som er super påpasselige med, hvad de gør, og som har tænkt det fuldstændig igennem. Og så er der nok også nogen, som bruger det sådan lidt, som vi nok har lyst til at sige, ja, vi kan ikke beskytte os mod alt.